Der findes rigtig mange forskellige måder at træne ryggen på. Basalt set så arbejder man mest med ryggen, når man laver de vertikale træk, altså oppefra, eller de horisontale træk, altså lige frem her. I den her video vil jeg gennemgå nogle af de allermest basale øvelser, som træner de vertikale træk, det vil sige kropshævninger, ofte kaldet pull-ups og chin-ups. Den største forskel mellem pull-up og chin-up, det er måden man holder på, og en lille smule også, hvilke muskler man træner mest. Chin-ups, det er når du holder med underhånd, gerne omkring skulderbredde cirka. Pull-ups, det er når du holder med overhånd, typisk en lille smule bredere end skulderbredde. Uanset hvilken en af de her øvelser du laver, så er det primært ryggen som arbejder, det vil sige den brede rygmuskel, latissimus dorsi, og også den øvre del af ryggen. Det vil sige, især når du laver pull-ups med det lidt bredere greb, bruger du meget den øvre del af ryggen, bagskulderen, også biceps. Men biceps er endnu mere aktiv i chin-ups, netop fordi man har det, der hedder et supineret greb, hvor man har drejet armene den her vej. Nogle steder har du også mulighed for at holde med et neutralt greb, altså hvor håndfladen vender ind imod hinanden. Princippet er jo, at det er de samme muskler, som arbejder, men stresset er en lille smule forskelligt. Når du er stærk nok til at lave kropshævninger, så er det vigtigste fokuspunkt, at du starter med helt strakte arme, og at du kører så højt op, at din hage den er over stangen. Kasper han vil lige starte en gang med at vise pull-ups, og så chin-ups bagefter. Starter med strakte arme, helt op til hagen over. Kontrolleret ned. Super fint. Prøv at vise chin-ups en gang. Chin-ups her, underhånd cirka skulderbredde, hagen over, kontrolleret ned til strakte arme. To af de mest typiske fejl, jeg ser i pull-ups og chin-ups, når målet det er enten øget styrke i de to øvelser, eller øget muskelmasse i de muskelgrupper, som vi træner, det er enten, at man laver halve gentagelser, eller at man kipper rigtig meget. Det vil sige, at man bruger moment til at skabe mere kraft og komme hurtigere op, men ikke for trænet musklen i full range of motion. Så Kasper han vil lige vise et par stykker, først med halve gentagelser, altså halv range of motion, og derefter nogle med kip, hvor han svinger ekstra meget. Det er selvfølgelig noget, man kan gøre for eksempel i CrossFit, hvis man ønsker at tage flere gentagelser eller flest mulige gentagelser på tid. Men i forhold til muskeltræning giver det ikke rigtig så meget mening. Og heller ikke i forhold til at udføre korrekt teknik, kan man sige, sådan rent øvelsesmæssigt. Så nu vil Kasper først vise nogle halve, som både kan være, at man ikke trækker sig helt op, men det kan også godt være, at man ikke kører helt ned til strakte arme, så man bare stopper her. Eller at man bruger rigtig meget kip, altså sving. Prøv en gang. Så først for eksempel, at man ikke trækker sig helt op. Eller at man trækker sig helt op og ikke går helt ned. Så det bliver sådan nogle halve gentagelser, hvor man ikke får arbejdet med hele banen. Så sørg for at trække jer helt op, sådan så I har hagen over. Og sørg for at komme helt ned i bunden til strakte arme. Det andet alternativ det er, at man bruger rigtig meget sving. Prøv en gang at vise det. Fordi man bruger meget moment, bruger armene til at svinge sig op. Det kan være en måde at lave nogle flere gentagelser på i starten. Hvis man ikke er stærk nok til at lave dem selv, så er det bare vigtigt, at man i hvert fald bruger den excentriske fase til at sænke sig langsomt ned, så man får en god træning og styrkeopbygning der. Hvis du ikke er stærk nok til at lave pull-ups eller chin-ups uden hjælp, så er der rigtig mange forskellige måder at gøre det på. En af dem er selvfølgelig, at du bruger den der lidt cheatede, kippede form for pull-up, hvor du svinger dig op og så sænker dig langsomt ned igen. En anden måde er at bruge elastik. Du kan vælge selvfølgelig en lidt tyk elastik for at få mere hjælp, tyndere for at få lidt mindre hjælp, afhængig af hvordan din nuværende styrke er. Det vigtige er, at du vælger en elastik, så du ikke kan tage mere end 4-6 gentagelser, fordi det skal være relativt tungt, hvis du skal kunne øge din styrke og lære at lave det uden elastikken. Det gode ved elastikken er, at du kan træne selve teknikken i den rigtige bevægelse her, i stedet for at lave pull-down og rows, som også godt kan hjælpe dig med at blive stærkere, men som jo er en lidt anden bevægelse. Fordi styrke og bevægelseslære er nemlig specifik. Så tag en elastik, som gør, at du kan lave et lavt antal gentagelser, men træne på den rigtige bevægelse. Når du har fundet en elastik, som ikke er for stor, og som passer til, at du ikke kan tage for mange gentagelser, så binder du den fast rundt om pull-up-baren. Derefter så tager du fat om elastikken, trækker den ned enten rundt om knæet eller rundt om fødderne. Derefter så vælger du selvfølgelig selv, om du vil lave chin-ups, som var det her, lidt smallere end skulderbredde med underhånd, eller pull-up, lidt bredere end skulderbredde med overhånd, og sørg for, at uanset om du laver pull-ups eller chin-ups, at du kører helt ned til strakte arme og kommer godt op over med hagen. Så tag fat i elastikken, træk den ned om enten knæet eller foden. Tag fat enten med overhånd eller underhånd. Trækker dig helt op over med hagen. Ned til strakte arme igen i bunden.
Og når du skal ud af elastikken, så bare lige være opmærksom på, at du ikke slipper for hurtigt, sådan så at elastikken den kommer op og slår dig i ansigtet.